even then? Jeg giver dem lige de der obligatoriske 2 minutter. Så I tager på den gode plads, som vi gør. Jeg begynder at starte sådan stille og roligt, så må vi se, om der er et par stykker, der er typer ind. Vi er nogen, der skal til landsrådet her. Det er sådan en generalforsamling, som starter her kl. 11. Så jeg vil i hvert fald gerne være færdig. Det bliver vi også regnet med. Men i hvert fald velkommen til jer alle sammen. Dejligt at se sådan en ny generation af backgammonspillere. Det næste kul, der skal ud og slås for Danmark. Vi er 2 landstrænere. Jeg er Michael Vejle. Og vil du lige rejse op, Thijs Rasmus, som også kommer på her til min eget bæreste. Vi to blev landstrænere sidste år, ved den her tid faktisk. Og har i den forbindelse taget nogle landsholdsspillere til os. Været ude og kigge, hvad der rører sig rundt omkring. Og fundet 6-12 gode spillere, og så har vi arbejdet lidt med dem. Det kan være nogle af jer om et par år eller 3. Thijs er blandt andet, han er kun startet for 3 år siden, og han har allerede fået et rigtig godt niveau. Så det kan faktisk med lidt flyd og rigtig meget tid, og så kan man faktisk komme til at blive en rigtig god spiller ret hurtigt i Bergamo. Der skal en masse ting til, men det kommer Thijs ind på et tidspunkt her bagefter. Der er en rigtig god historie, så jeg ved ikke, hvor mange af jer kender Dansk Backgammon Forbund, altså ved, at der er et forbund og sådan noget. Så de fleste, de kender sådan. Vi har et forbund, som man kan finde inde på nettet. Jeg kommer frem med det her senere. Jeg kan måske godt lægge det op her. Og i den forbindelse, der bliver der afholdt en masse turneringer og sådan noget rundt omkring i landet. Dansk Backgammon Forbund har 25 års jubilæum her for 2-3 år siden, så vi har eksisteret rigtig lang tid. Det er et rigtig godt forbund, velorganiseret, både her i Danmark, men også her i hele verden. Vi har 6 verdensmestre, som alle sammen startede, hvor I sidder nu. Vi har en masse andre havreturneringer, vi har vundet. Og Danmark er repræsenteret som europamester. Det første europamesterskab er dansk, både live og online. Og vi skal ud og forsvare farven her senere i år i Budapest. Det bliver sjovt, det bliver spændende, og ja, det kunne være hyggeligt, hvis det er nogen af jer lige var der her om et par år. Der er det ved det, at for at blive en rigtig god backgammonspiller, jeg har lige legnet nogle punkter op her, så skal man ud og finde en klub. Det er det vigtigste. Find en rigtig god klub. Der er masser her i København, der er på Fyn, og der er i Jylland. Det bedste man kan gøre, det er at skrive til info@dbgf.dk. Sige, jeg kommer derfra. Er der en klub i nærheden af mig? Så tager de hånd om jer. Kom ud og spille nogle live-turneringer rundt omkring i landet. Der kan man også gå ind på vores hjemmeside, dbgf.dk. Der er en debat, man kan kigge under turneringer, indlandske turneringer. Der er ugenlige caféturneringer, blandt andet Brøndshøj, Valby, Vesterbro, her i Københavnsområdet, og der er også i Odense, ved jeg. Og Horsens, Ringsted og Ringsted, tak. Næstved er der måske også. Der er ikke nogen i Næstved. Ærgerligt, men det kan være. Jeg synes, vi er meget ærgerlige. Ja. Ja, ikke også? Men vi kan forhåbentlig være med til det. Man kan i hvert fald komme ind, man kan undersøge det i hvert fald på nettet. Det man også skal for at blive en rigtig god backgammonspiller, det er at komme i gang med pokalturneringen, som starter her i maj-juni, som er under DBGF. Det starter op med sådan et tremandshold, så er der nogen af jer her, som spiller eller ser eller kender hinanden, så lav et hold. Kald et eller andet sjovt tosset, eller kom ud og spille pokalturneringen.
holdsignering af DBGF's flagskib. Det er det, der holder os alle sammen sammen, og vi får spillet hver eneste torsdag igennem august til marts måned. Og det er der, hvor man kommer ud og virkelig får nogle rigtig gode kampe, 17-pointskampe, og får en masse erfaring, og ser hinanden og lærer hinanden at kende. Det er lidt ligesom, føler jeg i hvert fald, vi er sådan en god lille familie på 1000 mennesker eller sådan noget, der ser hinanden. Det er rigtig sjovt. Det er hyggeligt. Lån nogle teoribøger på biblioteket. Og husk at læse dem. De første, jeg lånte, de lå der, så jeg vil ikke rigtig lige læse dem. Men der er faktisk rigtig mange gode biblioteksbøger derude. Mark Olsen, som vandt Nordic Open her sidste år, har blandt andet skrevet en bog om denne her. Basic to Badass. Den er på biblioteket rundt omkring. En rigtig god teoribog, kan jeg nok sige. Masse gode stillinger. Læs. Sjov. Og ellers er der også andre. Det er bare, der er forskellige niveauer og sådan noget. Start hernede, hvor I hører til, og så arbejder jeg op. Det kan gå ret hurtigt. Så er der et analyse-bag gamma-program. Der er faktisk mange. Men der er blandt andet et, der hedder Extreme Gamma, som I kan se hernede. Det er sådan et program her, hvor man kan spille imod programmet, og man kan spille imod en anden spiller, og man kan analysere kampen. Men der er vi ikke endnu. Der kommer I forhåbentlig på et tidspunkt. Det er også et sted, man kan hente den og downloade den, hvis man vil det, både til sin mobil og iPod og sådan noget. Hjemmesiden ser sådan her ud, når I kommer ind her. Der kan I se ude til venstre i menuen. Der er debat og der er racing. Det er en ting, som bliver rigtig sjovt for jer på et tidspunkt. Hvis der ikke allerede, jeg kan se, der er allerede nogen, der er her. Det er, at man har sin egen profil. Man har sådan en rating profil her. Og så nummer 1 i Danmark, han hedder for eksempel Morten Johansen i øjeblikket. Så når man klikker på ham, så kommer han op her med sin profil. Og det er rigtig sjovt at følge med, du ved, om man vinder eller taber og sådan noget der. Så det skal nok være rigtig sjovt med. Det er i hvert fald en god kamp, du ved, at Sarpsen har og vinder og sådan noget. Hvad ligger du på ranglisten og sådan noget? Og hvor mange rating point har du vundet her sidst? Vi har en hjemmeside på Facebook også, eller en gruppe, Backgammon Danmark. Kom ind og vær med her. Der sker rigtig mange ting herinde, blandt andet turneringer, som også bliver meldt op her. Der kommer rigtig mange gode ting ud. Vi er mange, der godt kan lide at sætte stillinger op, og der er lidt forskelligt dernede. Kig på den, vær med, spørg. Men jeg tror, man kan søge efter medlemskab, er det ikke sandt? Jo, ja. Men alle bliver jo accepteret. Ja, alle bliver accepteret som søger det. Der var meget spam på et tidspunkt, sådan, altså fra folk, der ikke har noget med programmerne at gøre, så det blev gjort lukket. Ja, så er der her i dag, eller i posten her. Det er hernede, vi skal i gang hernede, så husk at komme ud og melde jer til her bagefter. Jamen ellers så Thijs, som jeg snakker om, vores landsholdstræner, han er rigtig god teoretisk. Og som sagt, så startede han for bare 3 år siden, og i dag der er han landstræner. Og kan en rigtig mange gode ting. Han bruger rigtig meget tid på det. Det er derfor, han ligger blandt de 100 bedste i landet. Og han vil faktisk rigtig gerne fortælle jer lidt om noget af teori. Og I skal endelig bare spørge, når der er nogle ting, I ikke forstår. Så velkommen til jer alle sammen, og jeg håber, I får rigtig meget ud af det. Hej. Tak. Hvad skal du bruge til det her? Jamen, det er klart. Jeg skal nok finde ud af det. Goddag. Nu har jeg selv været til nogle begynderseminarer. 3 styks faktisk. Det er sådan lidt forskelligt. Nogle gange så er de alt for lette, niveauet er sådan lidt for lavt, og nogle gange så bliver folk sådan sat af lidt fra starten. Men jeg ved ikke sådan, hvordan er niveauet her? Har alle prøvet at for eksempel spille med Extreme Gammon, eller har folk kun spillet på café imod deres venner, eller er der nogen af jer, der har en forbundsprofil, et medlemsnummer?
okay. Så er man rimelig godt inde, eller så ved jeg ikke, hvor begynderagtig man er. Det er sikkert noget at lære, men altså det er i hvert fald noget andet, end hvis man bare sidder på café med vennerne. Men jeg har prøvet at lave det lidt sådan, at forhåbentlig bliver den sidste mand i lokalet sat af på sidste slide. Så jeg har prøvet at lave det sådan lidt på bunden, så der er lidt til alle, ikke? Temaet det er valg af spilplan. Og jeg prøver at forklare det ud fra det vigtigste i backgammon, og det er ræset. Backgammon er et ræs, forstået på den måde, at den første spiller, som fabrikkerne ud af brættet, han vinder. Og det er selvfølgelig en helt vildt basal måde at se det på, men det er egentlig sådan, man skal tænke hver gang, at man skal vælge, hvad man gør. Er foran ræset eller er bagud? Og man vælger sin spilplan ud fra det. Det er egentlig illustreret her ved træet, at ræset det er sådan stammen. Og så alle grenene ud, det er så de spilplaner, man kan vælge, ikke? Man kan sige, så går vi ud i venstre side, det er når vi er foran i ræset. Og så er der noget, der hedder holding game og blitz og sådan noget i den side, når man er foran. Så kan man gå ud i højre side, og det er så når vi er bagud i ræset. Og der er der også holding game og blitz og sådan noget, men så spiller man det bare på en helt anden måde. Så hver gang man skal træffe beslutningen ved gammeren, så har det noget med ræset at gøre. Er man foran eller bagud? Det man ved så, når man er foran, så har man ræsføringen. Og det er jo super godt at have backgammon, fordi den første, der bringer ud, har vundet. Så det vil man gerne beskytte, man har sådan ræsføringen. Så vil I, for at gøre det, så vil man gerne minimere kontakten. Man vil helst ikke give skud, og man kan godt blive nødt til det nogle gange. Så gør man det alligevel, men man prøver at lade være med at give skud. Og man vil bare gerne have brikkerne, de færreste brikker hjem af. Man vil gerne undslippe. Hvis man har bagmændene, så vil man rigtig gerne splitte dem og rykke dem til midtpunktet for eksempel. Man vil undslippe, undgå at give skud. Det er sådan ret basalt. Men den tanke bruger man hver gang man vælger spilplan. Hvis man er bagud, så kan man ikke vinde ræset. Altså, hvis man er 20 pips bagud, eller 20 felter bagud, så skal man slå en masse dobbeltsekser, og det er rigtig usandsynligt. Så hvis man er bagud, så er man nødt til at hit, ellers kan man ikke vinde. Så derfor så man jo rigtig gerne have kontakt. Man vil rigtig gerne ramme det skud, så man skal ligesom udstille sig selv lidt. Blive stående tilbage. Prøve at være heldig at få det der skud, som man så rammer. Når man så rammer skuddet, så er du nødt til at kunne holde den der brik tilbage. Fordi nu har du lige pludselig, nu har du måske fået ræsføring, eller ræset er blevet lige. Og for at du kan udnytte det, så skal du bygge dit inderbord. Så når du så rammer, ja, så kan modstanderen måske ikke komme ind, så vinder du spillet. Så det er grundlæggende det. Du foran, så vil du beskytte den fordel, du har, og det er ræsføring. Hvis du er bagud, så er du nødt til at ramme. Du skal hit en brik på et tidspunkt, ellers så er du færdig. Så der skal du gerne have kontakt. Der er også nogle spilplaner. Og dem kender I så nok godt, de vigtigste, mest grundlæggende. Mest grundlæggende, det er så løbespillet, eller ræset. Det er, når kontakten er brudt. Så er det bare et heldspil, kan man sige. Så lige meget hvor god man er, så er det bare terrænet at afgøre, hvad udfaldet bliver. Så det er jo så heller ikke så svært at spille. Der handler det bare om at slå nogle gode terninger, nogle gode rull. Så har vi det, eller priming eller blokadespil, hvor man går at bygge en tæt blok af brækker, som modstanderen ikke kan hoppe ud fra. Det er en rigtig stærk spilplan. Så har vi blitz, hvor man prøver at angribe modstanderen meget aggressivt og lukke modstanderen ude. Det er spilplaner med rigtig mange gammons, men hvis det går galt, så taber man op desværre mange spil, fordi modstanderen sandsynligvis har fået et højt anker. Og så kan man ikke længere blitse, og så står ens brækker rigtig dårligt, og så kommer man til at give en hel masse skud. Hvad vil det sige at vinde en gammon? Det er, når man vinder
det er når modstanderen han ikke får nogen brikker af selv med mig selv. Får alle sine af, så vinder man 2 point. Eller ja, dobbelt så mange. Bagspil. Der har man 2 eller flere punkter i modstanderens hjemland. Og man skal være rigtig langt bagud. Så når modstanderen skal tage sine brikker af, så giver han en masse skud. Så vi så på at ramme, og så i mellemtiden har vi lavet et godt inderbord, og så kan vi vinde af den vej. Holdespil, der er vi også bagud. Så prøver vi at lave et højt anker i modstandernes hjemland. Og forhåbentlig... Det må vi lige vise jer. Jeg kan prøve at stille positioner. Det er vigtigt, man siger, hvis man ikke forstår det der. Bare sådan, hvis man spiller baglænden, hvis man ikke ved, hvad det er, så rækker man op. Jeg tager sikkert mange ting for givet. Som husk at spørge. Jeg kan i hvert fald mærke, at der er begyndt at give alternativt flere, som vi bruger. Jeg kunne se et Bagammon-platform. Okay, ja, vi skal bare spørge. Okay. Nu laver jeg det sådan, at hvid er holdespiller. Det er det højt anker, han har her. Det er modstanderens hjemland. Det her. Hvid skal ind hernede, og sort skal ind herop. Så hvis man rykker bagmændet herop på de her punkter, så kalder man det højt anker. Og lad os sige, nu tager vi sorts brikker. Og flytter dem over på det, man kalder midtpunkt. Ja, ikke? Nu er sort foran med 14 pips. Så det bliver svært at få hvid at vinde ræs. Så nu vil han gerne ramme et skud. Og det kan han så stå her og vente på. Han får ikke noget skud. Han kan ikke kommer nok ikke til at ramme herfra. Altså fordi der er masser af brikker her. Det går lang tid før han kan få et skud der. Så hvid står bare her og venter. Det kalder man et højt anker. Det skal man ikke løbe fra. Det skal man ikke løbe fra, hvis man er bagud. Hvor højt et anker kan der være? Altså, er der 3 høje anker i spillet eller hvad? Hvornår er et anker højt? Hvornår er det for lavt? Det er ikke nogen fast definition på, men egentlig så kan det være... Man vil nok sige et højt anker, det starter i hvert fald der. Ja. Man kan også godt spille noget, et topunktspil, så står man der. Det er ofte noget, man lidt ufrivilligt kommer ud i. Fordi det taber nogle flere gammons at stå helt dernede. Men sandsynligt så for hits på et alt for højt anker er mindre, end hvis det er lidt lavere, er det ikke? Jeg synes generelt, er det skidt der at stå der og vente? Altså, jo, det kan godt være, at du... Altså hvis nu du står hernede, så får du flere skud, hvis du står længere fremme, men du taber også flere gammons. Så på den måde så opvejer det lidt hinanden. Til måde gammons er dobbelt så dyre at tabe som almindelige spil. Ja. Så hvis man vinder der bare lidt flere spil derfra, end man gør fra de 3 punkter længere hen, hvis så går flere gammons der, så bliver det dyrere i den samme regning. Du kan også være heldig, hvis du står på det ankeret langt fremme her. Nu er 14 pips spillet. Du kan være heldig at slå en dobbelt 5'er eller en dobbelt 6'er, så er du lige pludselig med i ræset igen alligevel. Det vil sige, hvis man slår en dobbelt 6'er, så skal man løbe, ikke? Jo, jamen så er det, man egentlig sådan skal tælle ræset, ikke? Ja. Hvor mange felter er foran efter rykket. Hvis man er foran, så gør man det. Det kan være nogle gange, så man bare er super heldig, og så ruller man bare som en gud, og så løber man den bare hjem. Men i Bagammon så spiller man ikke efter de helt syge sekvenser, så prøver man over lang sigt at optimere. Så man kan ikke stille sig helt nede bagved og være langt bagud i ræset, og så tror man kan vinde ræset. Så er man nødt til at prøve noget andet. Hvad nu hvis du satser på en højt anker, når man er bagud? Er det så for at genere modstandere mest muligt i forhold til at få lukket bordet, eller hvad? Ja. Det er præcis. Vi skal genere modstanderen så meget, vi overhovedet kan. Det vil sige, at vi skal maksimere kontakt. Modstanderen han prøver for alt i verden at ikke at give skud. Han vil gerne have, at vi flytter os af vejen, så han bare kan hoppe forbi. Ikke?
Så lige så snart, hvis Storhammer får alle sine brækker herovre, ikke? Meget urealistisk position, men altså, her der er ikke særlig meget kontakt på hvid. Det er alt for let at få dem ind over, ikke? Så jo længere tilbage, jo bedre, kan man sige, groft sagt. Men hvis vi står alt for langt tilbage, så taber vi også bare for mange gammons. Så det er lidt en afvejning. Så vi gerne op på det der 20-punkt, som vi kalder det der, ikke? Okay. Lad os prøve at fortsætte, og så se om det er for avanceret. I må bare stoppe mig. Ja. Jeg har egentlig lavet sådan et ark til DU, som kort gennemgår alle spilplaner. Men nu her, så vil jeg bare gennemgå holdespil, fordi det er en ret simpel spilplan, relativt til de andre. Og det sker rigtig ofte. Det er rigtig god spilplan at spille, også, ja, som begynder, fordi den er ret nem at spille. Desværre laves kæmpe fejl. Men det prøver vi at gennemgå på et cirkulært med det, og så får I et ark med de andre spilplaner, som måske er lidt svært. Der er nogle avancerede ting, men I får tid til at sidde og læse det for jer selv, så må I gå igennem nogle flere gange. Okay. Grundregler for holdespil. Lige for at repetere. Et holdespil, det er, når man har et højt anker. Det kan være der. Hernede. Det kan sådan set også være heroppe. Hvid er i hvert fald bagud ræset og venter på at få et skud. Og sort, han skal bare have sine brikker hjem. Kan jeg spørge noget? Ja. Bedst at stå på 20 punkter der, eller på 18 punkter i den situation. I den stilling der. Her er det nok lidt bedre at stå på 20 punkter. Men det kan godt variere faktisk. Hvis vi tager sorts brækker her, de ekstra brækker, han har på midtpunktet, flytter herom, så vil det være bedre at stå her. Fordi han er meget presset her. Den her situation, der skal sort som det næste, rykke sin midtpunkt her, ikke? Fordi nu er der ikke flere ekstra brækker. Han er faktisk ret desperat for at rykke det, ikke? Fordi, når han først får rykket de her brækker, hvis de bliver rykket herind, og han slår en 6'er, så giver han et skud der. Så den her situation, hvor jeg så det desperat efter at komme hjem, så vil jeg bedre stå på 18 punkter. Men i en anden situation, hvor der er mange ekstra brikker på midtpunktet, så er det bedre at være længere tilbage. Så har man mere tid til at få et skud. Nu er jeg lige tilbage. Vi har været inde over det. Som holdespiller, det er den, der står på ankeret. Der er ens mål at ramme et skud. Man vil have så meget kontakt som muligt. Og i mellemtiden, mens man venter på at få skuddet, så vil man bygge sit inderbord. Så når skuddet kommer, og man rammer det, så får man rent faktisk noget ud af det. Det er jo ikke noget at ramme et skud, og så kan modstanderen bare hoppe ind og så hjem igen. Nå, spørgsmål. Hvad betyder at have meget kontakt? Betyder det, at brikkerne skal tæt på modstanderen? Det betyder, at du generer modstanderen. Du har, der er en stor del af brættet, hvor du kan potentielt få et skud. Og lave en stilling helt uden kontakt. Jeg laver en stilling. Helt uden kontakt. Hvis jeg stiller et hvidt brikker her, så er der meget lidt kontakt. Der er kun kontakt mellem de to punkter der. Altså det er meget, meget usandsynligt, at der kommer et skud her. Så man siger, jo længere tilbage med rykker hvidt brikker, så jo om hele 24, så har man kontakt på 12 punkter. De her brikker kan ramme potentielt på hele den her side af brættet. Det er kontakt. Det er, hvor stor en del af spilpladen, at man kan få et skud.
Ja. Man har to mål. Ramme et skud. Mens man venter på at få skuddet, så vil man bygge sit inderbord. Det er grundlæggende det. Hvis det er det eneste, man tager med hjem, så er det det. Altså, det er bare super vigtigt, når man er bagud. Nu holder spillet den foran. Så vil man bare gerne undslippe. Modstanderen står bare der og irriterer en og prøver at hit. Og man vil bare gerne hjem. Man vil gøre, ikke for alt i verden, men man vil gøre rigtig meget for ikke at give et skud. Ja, jeg tror det var herovre først. Hvad er definitionen af skud? Det er en, det kan jeg lige vise. Hvad er definitionen på skud? Det er bare, at der er en løs brik, man kan hit. Så hvis hvid slår en 4 her, så vil han jo tage sin brik her og slå sort. Så sort du her. Det er lige der måske være nødt til at rykke en 4 ned der. Han står med brik der. Det vil han ikke. Fordi han er foran med 28 pips felter. Man kalder et felt for en pip. Det er et felt. Det kalder man også 1 pip, 2 pip, 3 pip. Så her vil hvid hitte eller slå med en 4. Det vil man, fordi man er bagud. Det vil man, fordi man er bagud, ja. Altså, man går på samme ledet, så der er hensyn nummer 16, og 4 står på samme felt, så det betyder man det. Ja, præcis. Okay. Du får bestemt vej. Han bliver varm. Og det er computeren, siger du? Den kan ikke, den går ikke for opstand mig? Nå, okay. Ja. Jeg gør det. Der var også et billede af et hold. Det er i et holdespil, det er en af de positionstyper, hvor man ikke prøver at gå efter en gammer. Selvom man er foran, så prøver man ikke at gå efter en gammer. Nej, også fordi modstanderen har lavet et højt anker. Når modstanderen har et højt anker, så er det svært at vinde en gammer. Så det er en anden spil. Bag blitzen, der må man gå efter en gammer. Når man starter med at spille gammel, så må man altså have nogle ting, som man har virkelig svært med. Og det skal man altså ikke være ked af. Altså, der var nogle, jeg kan huske, da jeg startede, der kunne alle folk tælle pips, altså tælle ud af, så vildt hurtigt sådan regne det sammen, hvor de bare altså, kunne lægge alle de der tal sammen lynhurtigt oven i hovedet. Det kunne jeg overhovedet ikke. Men senere har jeg faktisk fundet ud af, at det var næsten, altså, faktisk næsten en fordel for mig, at jeg ikke var særlig god til at regne, da jeg startede. Fordi der er mange af de matematiknørder, som bliver vildt gode til at regne, men som aldrig rigtig kommer til at forstå spillet på samme måde. Fordi hvis man er god med matematikken, så regner man sig igennem det hele starten, i stedet for at se på spillefanden som en skarp pragt og se på en mønstergenkendelsesreglerne. Man skal ikke være så ked af det, man skal nok blive god til det. Altså med tiden, og jeg er blevet hurtigt til at sætte pipsen op. Der er bare ikke her. Op med. Ja.
Altså man skal nok blive hurtigt til at regne og alt det der. Det kommer løbende, stille og roligt kommer det senere. Så man skal simpelthen bare arbejde med det, man er, har nemmest ved. Så er det godt. Og acceptere, at der er nogle ting, man ikke kan. Altså, det synes jeg er svært, ikke? Jeg er rigtig glad, at du siger det. Sidder I og regner sandsynlighed ud? Altså, hvert? Altså, både og. Jeg vil sige, det er tit sådan, at så tæller man lige og rangen på. Altså, det går ud på, det er ligesom, hvis vi spiller på hinanden, Pauls, ligesom at du ikke er så bra. Så vil du føle dig mere uheldig end mig, fordi du hele tiden vil rulle noget, som du ikke kan bruge. Hvor jeg måske ofte vil rulle noget, jeg kan bruge. Og det er simpelthen fordi, jeg stiller mine brikker, så jeg hele tiden har flere. Men regner du dig frem til det, eller er det mønstergenkendelse? Det er meget af det, der er mønstergenkendelse, sådan set. Altså, men jeg kunne også regne mig frem til, det ville bare tage længere tid. Ja. Okay. Og så man kan nå langt med mønstergenkendelse? Det kan man. Nå, så vil jeg ikke spillet i 20 år. Pernille, hun sagde til mig der på ude at finde, at spillet har ændret sig meget over de 20 år. Det er meget mere tæt på spillet, end det var for 20 år siden. Ja, det er også fordi, der er kommet de der rigtig stærke computerprogrammer. Ja. Jeg var ret vild med det spørgsmål, der kom dernede før, hvor du sagde, hvad er bedst, 20-punktet eller 18-punktet? Så det er lige præcis noget. Hvis man stiller nogle spørgsmål, så bliver man god til at spille backgammon. Fordi så går man hjem, så stiller man positionen op, og så laver man 20-punktet. Og så trykker man på analyseknappen, og så ser man, hvad procenterne der, så følger man dem over på 18 punkter. Er det Extreme Gammon, der gør det? Ja. Så kan man sidde og nørde det med forskellige positioner, så kan man se, at nogle positioner er det bedste at have 18, nogle positioner er det bedste at have 20, og så finder man hvorfor. Det er det, man bliver god af. Jeg spiller bare online, så den siger jo hele tiden, om det er det rigtige træk, når det er optimalt. Ja, så det er... Vi skal bare se, når vi ikke skal træde den her. Nej, men du kan lige finde ud af, hvad vi gør nu og sådan noget. Okay. Okay. Den fungerer ikke. Nej, jeg er lige ned igen. Prøv at slå op på tredje side, rollespil. Nu skal vi lige gøre lidt alternativt, nu har vi ikke nogen computer. Der er sådan en side her til hver spilplan, ikke? Ditto. Nej, den hedder rollespil. Rollespil. Det mener, vi har en position at kigge på. Hvid her, i den her position, spiller mod rollespillet. Og foran med over 20 pips. Hvis hvid ikke bliver ramt her, så vinder han med stor sandsynlighed spillet. Så det første han vil, det er, at han vil have de bagerste brækker. Dem vil han gerne undslippe. Dem vil han gerne have hjem som det første. Så princippet er, når man spiller mod holdspillet, at man vil gerne clear, man vil gerne have de bagerste brækker hjem først. Og det, så i det her tilfælde, det man kalder midtpunktet, ikke? 13 punkter. Så det er et vigtigt princip mod holdspillet, at man vil clear punkter bagfra. Hvad betyder clear punkter? Det betyder, at undslip, eller når man opløser et punkt, okay. Sige, at man spiller et punkt hjemad. Det er clear. Det er lidt det samme som at minimere kontakten, kan man sige. Hvis yeah. Der er to brækker stående helt nede på det sidste punkt, og så ruller dobbelt fire, og man hopper hele vejen ned. Så har man ligesom fået ryddet hele den del af banen, så kan man ikke ligesom blive hittet der. Mm. Det er en del af vores princip om at undslippe, når man er foran. Ja. Kan du sige noget om terningen i sådan nogle ræs her? Dobbelterning. Ja, men jeg tænker, vi lige venter med det. Fordi det er lidt mere avanceret. Ja, så det er et af de vigtige punkter, når man er foran og i holdespillet. Man vil gerne clear punkter, undslippe med de bagerste punkter først. Et andet vigtigt princip, det er, at man vil gerne have bropunkter. Altså punkter foran de bagerste punkter, som kan hjælpe os til at løbe sikkert hjem. For eksempel i den her position, hvis hvid slår en femmer, så er det første han ser, det er, at han rykker en brik fra 13 punkter ned til 8 punkter. Han er foran, og han vil gerne undslippe. Han vil have sine brikker hjem.
det vil være rigtig dårligt at spille 6-1. Det er slet ikke det hvid vel her. Det er særligt godt her i denne position, hvis hvid kan lave et brugpunkt på, altså han har jo allerede som udgangspunkt har en brugpunkt på 8 punkter. Men det er også rigtig godt, hvis han kan lave et på 7 eller 9. Det vil være dårligt at lave et brugpunkt på 11 punkter. Er der nogen, der ved hvorfor? Hvis vi for eksempel slår en dobbelt toer her, og laver 11 punkter. Jeg kommer til at blotse. Ja, du har også sådan noget. Ja, jeg vil også sige, at man kommer til at blotse, når vi så skal have den første af de to brækker ind. Ja, det er jo lidt, vi spiller lidt på sorts principper, kan man sige. At han er bagud, så det her, han vil maksimere kontakt. Og det giver faktisk for meget kontakt til sort. Man eksponerer ligesom sig selv for meget. Men lave punkter er svært at clear igen. Ja? Du sagde dobbelt to, ikke? Ja. Skal han så ikke bare rykke to brækker til nye på? Jo, det skal han nok. Men det er igen det her med, at 7, 8 og 9 punkterne i den her position, det er faktisk meget gode at have. Fordi de er nemme at clear. Hvorimod at 11 punktet, det vil være sværere at clear. Det vil faktisk hjælpe sort, hvis vi laver det. Det sjove ved den position er, at hvis man ruller dobbelt to, så kan man faktisk clear 13 punkter. Så man ser, at der egentlig er missionen her, så skal jeg kede 13 punkter. Og hvis man clear 13 punkter, så smider man alle fire brækkerne på 11 punkter. Og så står man og skal clear 11 punkter. Og det kan så også blive svært, ikke? Nej, jeg vil tro, det er bedre at spille 2-9, men det er ikke sikkert. Det er faktisk, det vil man overveje, ja. Det er faktisk ikke helt ud. Det er tjekke, ikke? Ja. Kan I ikke sidde i hovedet? Ja. Nej, vi har aldrig svære beslutninger. Til man har en idé om det. Hvis jeg for eksempel så en i mixet eller noget, Mick han er topskrab. Hvis jeg spillede consultation kamp med ham, og jeg så sagde, at jeg ville spille 4 mand til 11, og hvis Mick så sagde, at jeg ville altså spille 2 mand til 9, så ville vi overveje, hvor sikre er vi. Og hvis jeg er bare sådan 60 spørger, men han er 80-20 sikker, så vil det blive et spil. Men det er så, det er tit kommet ud, hvor man ikke kan sige det med sikkerhed, men siger, jeg tror det her, det er det rigtige. Så der er ikke nogen backgammon-spillere, ikke nogen gode backgammon-spillere, som hele tiden er sikre på, at de spiller det rigtige. Hvis folk er sikre på, at de spiller det rigtige hele tiden, så er de højst sandsynligt nogen til os. Og også fordi vi ved, hvad det næste kast bliver, det næste slag bliver. Nej, det er jo der, det hele tiden går ud på, det er noget, hvad det mest sandsynlige er. Og det er altså. Ja. Det sidste princip her mod rollespillet som vigtigt, det er, at man skal beholde sin fleksibilitet for at undgå at give skud. Og det gør man ved at have en masse ekstra brikker på punkterne foran modstanderens anker. Hvis man for eksempel her i den her position, som ved, spiller de to ekstra brækker på 8 punkter, der er 4 brækker, og de to øverste, det kan vi betragte som fleksibilitet. Hvis vi spiller dem ned på, lad os sige, 1 punkt. Hvad sker der så for eksempel, hvis hvid slår en 6-2'er? Så skal han enten løfte 8 punktet, eller give et frivilligt skud. Kan I se det? Så det er godt at beholde noget fleksibilitet lige foran modstanderens anker. Fordi det giver ingen tid til at gøre det, vi rigtig gerne vil, nemlig at clear de bagerste punkter. Så vi har her, lad os sige, vi vil rigtig gerne have en dobbelt 4 her, for eksempel, til at clear 13 punkter. Vi kan jo... Eller dobbelt 6. Dobbelt 4, dobbelt 3 også okay, dobbelt 6. Og i mellemtiden, til vi venter på at gøre det, så kan vi så rykke de ekstra brikker, vi har foran modstanders anker. Og i det her tilfælde, der har vi 5 ekstra brikker, vi kan rykke med. Så det er jo 2,5 gange, vi kan rulle gratis, kan man sige, hvor vi venter på at få det gode dobbeltslag. Så det er rigtig vigtigt. Så endelig lad være med at spille brikkerne for dybt, når man er foran og spiller mod holdspillet. Start med at tage de bagerste brikker,
så vidt muligt. Og så ellers, hvis I er rigtig presset, og ikke har fået klikket midtpunktet der, så kan man måske begynde at spille nogle brækker lidt dybere. Ja. At spille lidt dybere betyder det, at det betyder at spille... Det betyder, at hvid her spiller ned på 1 og 2, 1, 2 og 3 punkt. Som rollespiller, så står man og prøver at ramme et skud og lukke modstanderen ud. Så I kan se her, det er præcis det sort, han gør lige nu. Han står bare der og venter, og i mellemtiden så er han i gang med at bygge rigtig pænt inderbord. Ja, nu har han lavet det, man kalder en 4 prime hjemme hos sig selv. En blokade på 4 punkter. Hans mål er, at når det skud kommer, som hvid for alt i verden ikke vil give, så er han parat. Så kan han tage imod. Så det er det, sort prøver på lige nu. Det er også rigtig vigtigt. Nu har han god tid til at gøre det. Til at vente på at få skuddet og bygge inderbordet. Fordi vi kan se her, hvid har en masse ekstra brikker. Der går lang tid endnu, før han får skud. Så sort han skal bygge en tæt blokade. Han skal undgå, at det kommer huller i hans inderbord. Nu havde jeg nogle billeder, hvor jeg kunne lige illustrere det, men nu bare tage den her i hovedet. Lad os sige, sort, han har to ekstra brikker nu. Han har en på 6 punkt og et på 8 punkter. Hvis han nu slår en 5-3'er, hvad gør han så? Er der nogen, der har et bud på det? Ned til 8 og 6 er for 2. Så skal du splitte sin blokade, ikke? Så det gør han vel ikke. Så han går ikke ind på 2. Jeg betyder, at han lige tager fra 12'eren og ned til 20. Ja. Det er jo også en udvare vildt. Det er rigtigt. Det vil han nok gøre. Noget af den du i hvert fald. Det er i hvert fald det rigtige tema. Jeg skal høre, hvad der bliver sagt. At sort vil her tage en brik fra sit midtpunkt og spille ned på 20 punkt. Det er mere for at vise, altså med 5-3, så kunne man jo for eksempel også lave 22 punkter. Kan I se det? Men det vil være det forkerte ryg. Hvad med at bare dobbeltslå? Nu er du for avanceret, Mik. Og så fortæller du, hvad slottet. Slottet, det er, når man placerer en enkelt brik på et punkt, med henblik på at lave punkt næste gang. Kan man slot. Og det er som Mik, en af landsholdsspillerne, siger, man kunne dobbelt slotte. Det vil sige, man kunne forberede to nye punkter. Man kunne tage en brik fra 8 punktet, eller det vil sige her med tallene være 17 punktet, og stille på 22, og så tage en brik fra 18, og stille på 21. Det forudsætter ligesom, at man kan se i positionen, at hvid ikke kommer til at give skud næste gang. Fordi I kan se, at der er ikke nogen skud, der er ikke noget, der giver skud næste gang. Altså, hvid kan ikke blive tvunget til at give skud. Hvis I ruller den der 6-2, som var dårlig, så kan man bare flytte noget andet. Og derfor så kan man gratis lægge to blot ud i sit eget bord nu, fordi så laver man det måske næste gang eller næste gang igen. Så man er klar til, når man kommer til at give skud. Og det er lige der, man ja. Ja, nu må vi se, om computeren den kan holde. 2 sekunder. Det er bare lige for at illustrere. Man kalder det at bygge sin blokade pure eller rent. Altså ingen huller. Det er meget bedre end med huller. Så i det her tilfælde, der har sort spillet holdespil, og det er gået godt. Han har fået et skud, så han hitter selvfølgelig med 5'eren. Men prøv at se, det er alt for let at komme ind. Hvid kan bare komme ind på de høje punkter og hoppe ud igen med en 4-6'er, så står han der, så får sort bare et enkelt skud igen. Det er ikke særlig fedt. Det er ret svært at vinde herfra. I modsætning til sådan her. Jamen, så nu er det meget svært for hvid at komme ud. Fordi når man har den gode tid, man står der og venter på sit anker og bygger sit inderbord, så det er det givet meget bedre ud at lave det tæt. At der er formodentlig, hvis man måler på det vinderprocent, der er kæmpe forskel.
på den her position og den der. Så det er også super vigtigt. Byg inderbordet og i den rigtige række. Super vigtigt. Men ja. Og det, når du siger det, så tænker jeg på nogle af de der altså 6-3 som åbningsslag for eksempel. Ja. Eller altså, man skal ikke bygge op så i åbningsslaget for langt dybt inde i ens inderbord, så. Når du siger det, så går man. Nej, med. Det er et godt princip at prøve at lade være i hvert fald. Altså 4-6 eller sådan et eller andet. Det der kan så godt sig. Være rigtigt. Der går, men så åbner det, man jo, så er der jo huller i vejen. Ja, det kan have sin fordel at lave punkter lige meget hvor I er. Altså f.eks. i en blitz. Hvis en blitz går godt, så lukker man modstanderen ude. Så man skal og så vinder man gammer. Så det kan godt opveje det. Så punkter på indebord, lige meget om der er huller, er bedre end et tæt? Det kommer an på, det. Du skal vælge den rigtige spilplan, ud fra hvordan det udvikler sig. Det er svært at sige, hvis man lige er startet. ja, det er klart. Men hvis det er åbningsslag, for eksempel. I et holdespil, så har modstanderen typisk været rigtig heldig at undslippe. Og så går der lang tid for at få et skud, og så kan du lige så godt i mellemtiden opbygge det der tætte inderbord. Ja. I modstanding til, at vi kan være heldige i starten, at modstanderen blotter sig, og så ruller vi noget rigtig heldigt, så vi kan blitse. Så slår vi dobbelt femmer, så hitter vi på et punktet. Det er et rigtig dårligt punkt, kan man sige. Og på trepunktet. Men hvis den plan går godt, så vinder vi en gammer. Til gengæld, hvis den ikke går godt, og modstanderen kommer ind og forlader det der anker, så har vi en rigtig dårlig position lige pludselig. Men det er de gammer, vi vinder, opvejer det. Så det er rigtig ofte med de her spilplaner, det er sådan en balance mellem mange ting. Nu spørger 6-4, skal man lave topunktet? Det kan jeg bare sige nogle gange. Det er sådan noget, man analyserer jo. Så sidder man og analyserer og tænker. Hvis det er åbningsslaget, er jeg nok ikke så meget at analysere på. Jo, det er rigtig svært, faktisk. Det kan man bruge utallige timer på åbningsslaget. Det går bare på stillingen, ikke? Ja, stillingen. Så er det der, man begynder så at tænke, analysere. Altså, man kan sige, i åbningsmålet, der er stort set ligegyldigt, om du laver to punkter, eller om du splitter og videre, ikke? Men, ja. Men lige præcis her, der er du ked af, at du har lavet to punkter. Men hvis du havde fået lavet alle de andre punkter, og videre havde været på barn, så havde du været glad for, at du lavede to punkter. Og det er det, der gør, at topunktet er lige så godt, og måske endda lidt bedre end det andet spil. Men det kommer an på, hvordan det så udvikler sig derfra, kan man sige. Om du bliver glad for det, eller om du ikke bliver glad for det. Ja, har du et spørgsmål, mand? Nej, ja, dig. Ja. Ja. Jamen, altså, er sådan et spørgsmål med ens spilstil, altså om man vælger det ene eller andet. Altså, man træner måske op til, at man lærer en bestemt måde, man er bedst til, så spiller man det. Nej, altså, på grund af computeren, computerprogrammerne, så spiller de fleste, de prøver at imitere det, computeren spiller. Men altså, man kan godt have sin egen stil, og det har folk også. På tidspunkter, hvor nogle ryg er tætte, man kan også være nogle gange, så vælger man et pragmatisk ryg. Og det kan jeg godt lide, det kommer ind i en spilplan, jeg godt kan lide at spille, som jeg er god til. Men som udgangspunkt, nej, så prøver man rent faktisk bare at imitere computeren. Men som begynder, så kan det være en god idé i at måske lave nogle mindre fejl for at komme ud i en spilplan, som er let at spille og som man forstår. F.eks. holdespil, det vil være noget, I skal gå meget efter at spille. Få lavet et højt anker, det er rigtig godt. Fordi så kan I, ja, så bliver I ikke blitzet, taber en masse point, og I kan være heldige at få nogle høje dobbeltslag og sådan noget derfra. De andre spilplaner, de er meget mere komplicerede. Er der nogle andre spørgsmål? Altså nu er vi kun snakket holdespil, og der er helt ark her med hver spilplan, og det er der er sikkert nogle ting, som er rigtig kompliceret, som I ikke forstår, men I må læse det flere gange. I må måske også læse det. I skal spille i dag, og så kan I se igen på arket i morgen og dagen efter. Så der vil sikkert være noget nyt hver gang. I hvert fald for virkelig, hvis I virkelig sådan er nybegynder og kører det skarpet, så bare læs den linje, der hedder mål. Læs den første side om hovedreglen, når man er foran og bagud, og så bare læs dem, der hedder mål.
Hvis I bare er det i baghovedet, når I skal spille her om et times tid, så har I noget, allerede nu, I kan begynde at analysere efter. Og det er meget sådan en balancegang med gammeren. Man sidder og analyserer ved brætter, man er i tvivl hele tiden. Nogle gange så er der kæmpe forskel på ryggene. Nogle gange så er det sådan små finesser. Men man skal hele tiden tænke, analysere. Jeg tror faktisk ikke, vi har mere nu. Jeg synes, at alle tider skal være lavet det her, det har jeg lige forklaret. Og jeg synes, ja. Det har været rigtig spændende. Okay, det var godt. I kan bare, jeg har jo alle dagene, hvis I har nogle positioner, eller I kan også tage nogle små spillere og sådan noget, I kan bare komme over. Så kan vi spille nogle indpointskampe eller sådan noget, så snakke lidt sammen. Og I kan tage nogle billeder af jeres positioner, så kom over og vis dem til mig. Snakke om dem. Ja? Nu er jeg ikke spillet til en jo, det går mig faktisk rigtig meget op i. Den skal kastes i højre side. Godt spørgsmål. Godt spørgsmål, ja. Ja. Og man må kun spille en prik ad gangen osv. Jeg kan gå ind og vise dig her bagefter. Er der nogen, der... Hvor mange er helt nye? Okay, 4-5 stykker. Hvis vi har tid til det, så kan vi lige gå ind og gennemgå nogle grundregler. Er der nogen, der slet ikke kender dobbeltterningen, for eksempel? Eller ved I godt, hvad dobbeltterningen kan bruges til? Ja, det er jo. Nej, hvad er det? Nå, men det var bare, jeg tænkte, at hvis nu er I en masse nye her, man er jo selvfølgelig velkommen til at skrive en masse spørgsmål ind på for Gammel Danmark, på Facebook-side. Men det, jeg tænkte, var, at hvis der var en af jer, der var lidt kvik på det der Facebook, så kunne man jo lave en gruppe, og nye spillere, og så bare adde nogle af landsholdsfolkene. Og så kan I stille spørgsmål der, hvis I vil, og så kan I enten til at svare på spørgsmål for hinanden, og ellers så, hvis der er nogen, hvis der ikke er nogen, der kan svare på det, så er der nogen af de starter, der kan svare. Så det vil vi rigtig gerne hjælpe. Og det er jo bare et spørgsmål om at stille en masse spørgsmål, hver gang man ikke forstår det. Og hvis jeg godt vil lære det her, hvad skal jeg så gøre? Ja, I kan også bare at mig og Vejle på Facebook, hvis jeg er der, så bare spørg der. Det har jeg gået med mange. Ja. Mange spørger om alt muligt. Jo, med folk ind i klubber og sådan noget. Også ind i min egen klub. Det gør jeg også meget ud af. Men vi kan lige, dem der har lyst, så går vi ind ved siden af her. Vi kan lige snakke sammen i kvarter 20 minutter og lige spille en par kort kampe eller sådan noget. Lige snakke lidt. Okay, og har alle fået et ark? Er der nogen, der ikke har fået dark? Der er en. Okay, jeg kommer ned med det. Super. Jamen. Hvem manglede?